Denne film er optaget fredag den 4. juli 2008 i vores hjem på Bagnehøjvej i Lyngby til vores datter Rikkes 19 års fødselsdag. Det var pakket ind til vestpakken. Det lyder godt, det der med at smile. Det var kreativt. Der er salt og peber og det hele med. Det er sommerhusen. Det bliver nødt. Om det vil alle? Ja. Ej, ingen tror jeg ikke ligesom. Men jeg sagde, at jeg skulle stoppe bag den år. Jeg har fået postkort fra min aldrig læse, hvad hun skriver. Nej, det er jo svært. Jeg kan sidde sådan her. Okay. Det er flot. Er det sorte også? Ja. Er du lige? Ja. Var ikke sin børste? Jeg ved det ikke. Så er der to hovedpuder med også? Ja. Ja, skulle du da med? Ja, det er klart. Nå. Det er sådan lidt. Ja. Den er også. Jeg kommer også give jer en masse kristalser. Stor firkantet ud af gårde, du er. Ved jeg godt, det er. Mm-hmm. Det er også der noget. Gav Emil der noget i går? Gav der ikke noget? Ej, hvor godt. Det har jeg faktisk også købt en af de her gode. Jeg ved ikke, om det er den samme nu. Jeg vidste ikke, det var det lille, der skulle på bagefter. Jo, jeg synes så. Man skal tage den der på, så den er lige træt. Det er så lidt. Ja, den er også meget god. Det er rundt, så. Jeg er jo træt. Jeg kommer også give jer en masse kristalser. Stor firkant ud af gårde, du er. Ved jeg godt, hvad det er? Det fik også der noget. Gav Emil der noget i går? Gav der ikke noget?
godt. Så har jeg faktisk også købt en af de her kugle. Ved du, om det er den samme nu? Jeg vidste ikke, det var det, der skulle på bagefter. Jo, jeg synes så. Okay, så det er sgu godt. Man skal tage den der på, så den er lidt træ. Det er rigtig herreglad. Ja, det var. Så vær til senere. Så god musik, skat. Har I færdig med at spise, Rikke? Har I? Vær til færdig med at spise. Ja, tak, eller bare så spise. Så bare ikke noget morgenbrød. Men lige derovre, fint da. Nej, ikke sådan, at det gør. Tak. Fanden er så flot, du ser fanden skønligt. Er der glas lidt, Rikke? Prøv at cykle. Jeg skal bare finde. Gør der ikke noget, skal søster, og til lykke med din løb. Var det hans skyld? Det er ham, der har sagt, at jeg skulle holde af. Nå. Det er godt sagt. Før du åbner den, før du åbner den. Hvis du vil have en bytte, hvis ikke du kan lide duften, så er det en prøve. Altså, det var meget smart. Ja, det er det meget. Ja, det er sådan, at jeg forhåndte. Hvad? Jeg forhåndte, Marie. Ej, flot æskerring. Ej, flot. Ej. Tak, ja. Og velkommen. Ej, hvor er det fint. Ja, du elsker sådan noget. Er den ikke? Jo. Jeg er så glad for det stjernetegn, men altså, det er der, hun har landet jo. Ja, ja. Men det er fordi alle de andre, de sidder ikke i noget som helst, de er bare sådan løse. Hun er den eneste, der har sådan noget pande. Hvad er nu for et stjernetegn? Det er krebsen. Er det krebsen? Ja. Det kan man ikke. Altså, stjernetegnet har hun på nævnet. Det er stadig rigtig fint. Ja. Det er fint. Eller også kan de passe sig selv i nogle timer, men så hiver de jo mel ud. Og en dag var det printerens, hvad? Hvad var det, mamma? Hvor peger han? Nå, ja. Ja, for nu ved jeg, at han har lidt urealistisk til det der. Vi lige passer selv, så sidder jeg lige og arbejder. Vi tager peger. Time, vi er hurtigt til 2 eller 3 timer, når vi sidder og ruer med noget. Man skal mange julekunder. Og så kan man finde sådan noget. Ej, hvor er det smart, må jeg sige. Jeg vil altså gerne have en mand. Det er godt, at jeg flyver hjemmefra, så går rundt. Kan du holde fløjt? Jeg har ikke sin mobil, om bare skal du bare skrige eller noget? Hvad skal du? Jeg kan ikke sige til mig. Ja, jeg elsker den. Nej. Er det ikke en flot farve? Jo. Vi tænkte lige på dig. Den er om julen, eller ikke? Den er der endnu.
Hvad er det, jeg fik set? Jeg vil lige tage den pakken. Rev du bare løs. Det er ikke så godt. Jeg tænker den. Nå. Er det til en sten? Nå. Nej. Så skal jeg også godt. Nej. Ja, det er. Det var sådan noget.